Hej, jeg hedder Freddy Plush. Og jeg kan det her. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Jump, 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 jump. Men jeg har en plakat, som der gør sådan, så man kan se hele verden. Så hele verden ser ud. Lad os se det på den. Ja, det så sådan, det ser ud. Så det ser plakaten ud. Jeg kan ikke lige huske, om jeg fik den, eller om jeg sparede op til den. Det er bare lige meget. Og jeg har indmeldt nogle venner. En af dem er sikkert Jasten, der skal med på min afsnit. Vel sammen. Eller jeg tror ikke, jeg gider at slutte det her afsnit nu. Men vi går ind på min lillebrors værelse. Eller i hvert fald min lillebrors værelse. Ja, det er sådan, det ser ud. Der er 2 vinduer. Jeg er lidt i tvivl. Jeg tror bare lidt over, hvorfor der er 2 vinduer. Så var kun lige 1 i midten. Nu. Men jeg håber, I kommer til at blive glade for mine videoer. Efter jeg nu lige har lavet kun 2. Jeg har lavet 3, men en af dem slettede jeg. Nå, men I var heldige. Alle dem, der har set der afsnit, som jeg slettede, I ved sikkert også godt, hvorfor jeg slettede dem. Det var lidt dårligt, synes jeg. Det er godt, man kan slette afsnit igen, efter man har lavet dem. Men farvel alle sammen.